Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Forudbestil det nu på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til noget mere Adopt Me. I dag så skal vi simpelthen lave noget, som jeg har ventet ret længe med, fordi jeg ville være sikker på, at jeg gjorde det rigtigt. Men det er altså noget, som jeg har ventet rigtig meget på. Og i dag så vil jeg sige, at vi skal bygge svampehuset færdigt. Vi skal bygge badeværelset her. Jeg synes bare, det er sådan lidt en akavet placering heroppe. Fordi badeværelset, det er meget lille den del, der er herude. Men herude, der tænker jeg altså, at vi er nødt til at have noget badekar og sådan noget. Og så kan det godt være, at man skal gå igennem det, når man skal op til køkkenet. Men det er lige meget. Vi skal nok gøre det. Men jeg synes lige, vi skal gøre det en lille smule mere hyggeligt, før vi går rigtig i gang. Og det gør vi simpelthen med en giveaway. Og i dagens giveaway, der kan du simpelthen vinde en honningkrukke. Så hvis du husker at abonnere til kanalen, hvis du husker at like videoen, og hvis du skriver dit Roblox-brugernavn som kommentar, så har du også mulighed for at vinde sådan en honningkrukke her. Og det er jo en honningkrukke, som enten kan blive til en almindelig bi, eller en king bee, eller en queen bee. Så hvis man er rigtig heldig, så får man en king bee eller en queen bee. Og ellers så får man bare en bi, og bier er altid søde, uanset hvad. Man kan også godt lade være med at åbne den, og så trade den videre, og så se, hvad man kan få for den. Det er jo også interessant. Men lad os lige snakke lidt om det her badeværelse her. Jeg synes, det er mega svært, men jeg forestiller mig, at jeg gerne vil prøve at se, om jeg kan bygge min egen spa sådan lige her. Og så kan vi ikke gøre sådan, så vi kan... Jo, måske... Måske kan vi gøre sådan, så vi kan få et springvand til at sprøjte noget fra loftet, sådan, så det ligner, det er et badekar. Det må vi lige se på, om det kan lade sig gøre. Ellers så kan det være, at det kan komme til at springe ud fra siden eller et eller andet. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at prøve at lave et badekar. Og jeg kunne også godt tænke mig, at det var lavet af rigtig vand. Lavet af rigtig vand. Lyder det ikke mærkeligt? Hvis vi lige finder de her slags badekar, der er. Hvad med den her? Den er mega stor. Okay, den er alt for stor. Det her cheap, det kan afgive noget vand. Det her kan afgive noget vand. Ellers så er det, hvad vi har af muligheder. Nej, vent. Det her, det er meget mindre end det der mermaid, halløjsa. Det kommer til at gå lidt ud over kanten, hvilket jeg ikke er så glad for. Hvad med det her? Det er også alt for stort. Ew. Okay, men jeg vidste faktisk ikke, at det her futuristic, det ville være så småt. Jeg synes godt nok, det lyser lidt rigeligt. Wow, det er totalt neonfarvet, det er slet ikke vandfarvet. Okay, det er lidt for crazy det her. Det bliver nok sådan noget lignende det her eller sådan noget. Men hvis vi sætter to af dem, så kunne vi muligvis sætte nogle bricks i midten eller et eller andet. Jeg ved ikke, om det er for ambitiøst det, jeg laver, men jeg har bare lyst til at lave sådan en kæmpe badkar. Men vi må se, hvad vi kan få til at passe bedst ind, ikke? Det er lidt svært, det er lidt trængt med plads her, men det er sådan noget, man er bare nødt til at arbejde med nogle gange. Der er også de her drøbende istapper, dem kan vi sætte her indtil videre. Det er meget butifuldt. Jeg tror, jeg vil prøve at starte med at se, hvad jeg kan finde ud af med barrier, som vi kan få den til at skjule det her på en eller anden måde. Det handler jo bare om at være kreativ, og så bare finde på et eller andet, der virker. Okay, så for at de dækker det her badekar, så skal den faktisk kun gå så langt her ud over kanten, hvilket ikke vil være mega irriterende. Det vil egentlig være fint nok. Så tænker jeg, at vi bare lige sætter en barrier her bagved, og så erstatter vi den her barrier med bricks, fordi jeg synes ikke, det skal dække det hele. Det skal bare være et badekar. Og så skal jeg ellers bare i gang med at bygge det her badekar. Wow, det kommer til at tage tid, det her. Og dog, de passer i højden, så det er ikke så dumt faktisk. Okay, jeg er faktisk vildt overrasket over, hvor nemt det var at lave det her badekar. Og så er der lige sådan en opdeler i midten, sådan, så man måske ikke lige deler vand med sin bedstemor eller sådan et eller andet. Er det mærkeligt sagt? Ja, det ved jeg ikke, men jeg tænker, vi kan tage sådan en chopping board, og så kan man jo eventuelt lige sætte det her i midten, fordi så kan man tage drikkevarer derfra og sådan noget. Det synes jeg bare kunne være vildt hyggeligt. Jeg ved dog ikke helt sådan, hvor det skal stå. Skal det stå helt inde ved kanten? Og hvad så med håndklæder? Skal der også være et chopping board til dem? Hvad skal der ske? Jeg ved det ikke helt. Vi finder ud af det. Men det er nok egentlig en meget god farve. Ej, det ved jeg ikke. Det er måske lidt kraftigt. Måske det skal skiftes farve på det. Den lyse her måske? Den er nok lidt bedre. Men vi skal selvfølgelig ikke fjerne den her, for vi skal jo sætte glas på for pokker. Så et glas. Og en flaske. Ja, ja. Small bottle. Okay. Hvorfor? nej. Men hælder op i et glas fra en flaske, fordi der er meget i flasken, og det er uhændigt at drikke af. Men den her flaske er mindre end glasset. Det giver slet ikke mening jo. Jamen altså, sådan er det. Jeg synes, det ser hyggeligt ud. Jeg ved ikke, hvor stabilt det vil være i virkeligheden, men sådan er det.
Måske kunne man næsten sætte nogle bricks under, sådan, så det ligner, at det er meningen, at der er et bord der. Hvis vi bare sætter det sådan lige her. Ej, det tror jeg altså kunne være ret godt. Fordi så ligner det ikke, det bare står ud over det hele. Det er faktisk ikke så pænt nu, hvor jeg tænker over det. Men det der. That is more like it. Ja, den skulle jeg ikke tage fat i. Sådan der. Det ser mega godt ud. Så får vi lavet sådan en rigtig spa. Det er hyggeligt. Men hvorfor har jeg to barriere? Har jeg virkelig købt? Jo, det har jeg. Ja. Okay, vi skal prøve at se, om vi kan arbejde på at få noget brusehaløjser derud fra. Jeg tror, jeg vil tage sådan en shelf. Sådan en her. Og så tror jeg, jeg vil prøve at se, om jeg kan komme ovenpå og udenfor. Og så se, om vi kan sætte et eller andet. Lad os lige... Ja. Tja. Det er så smart, det her. Lad os sætte os op på den her. Okay. Vi kan sagtens sætte den til at få vand ud af toppen, men spørgsmålet er bare nu, hvor var det, det skulle være? Og jeg kan ikke komme ned nu. Nu har jeg efterhånden vist det et par gange, hvordan jeg gør det der med at få vand ud. Men jeg sætter bare sådan en barrier, og så tager jeg dem, der hedder... Nej, de hedder vist bird bath, tror jeg, de hedder. What? Og så sætter vi den sådan her, fordi så spredter der simpelthen vand ned i rummet. Jeg tror lige, jeg går ned og kigger på, hvordan det ser ud. Jamen altså, looking good. Næste gang, så tager vi den bare lige og sætter den et sted, så det er lige lidt mere henover. Okay, så lad os rykke den her tættere ind på midten. Bare så langt ind, vi kan her, tror jeg. Og så vil jeg også gerne have en ned i den anden ende. Hvis jeg sætter den her, er det så passer det, eller hvad? Ved I hvad, vi går ned og tjekker. Man må altid bare lige prøve sig lidt frem. Okay, den her gang ligner det mere noget, men måske lidt den vej, så skal vi have sat en herover også. Så er vi ved at være der. Okay, så ser det sådan her ud, men det må også gerne se ud som om, at det her vand, det kommer fra en bruser. Så jeg tænker, at sådan en her burde godt kunne gøre det. Ja, fungerer det ikke meget godt? Det ligner da lidt, at det er sådan en bruser. Nu bliver der godt nok lidt lysere, men måske laver vi vægfarven om eller et eller andet. Det skal jo også gerne matche til farven i resten af huset, fordi nu har vi jo de her to farver, som der er hernede i hele huset. Det er vi nødt til at have på badeværelset også. Også selvom det måske ikke er de bedste badeværelsefarver. Det kan vi ikke gøre noget ved. Okay, lad os finde det her tæppe, og så sætter vi det på den her væg. Så ser det heller ikke så lyst ud, så bliver det ikke bare vidt. Det kunne jeg bare nøjes med at sige en gang, ikke? Det havde også været tilstrækkeligt. Så, men det vil sige, at vi skal altså også lave om på farven på de her gardiner. De kan blive den anden lyserøde farve. Men vi vil stadig gerne have dem her. Det var noget, jeg lavede i min build-hack-video, og det skal bare være her. Det bliver bare stående, det er fint. Det ser lækkert ud. Så... Okay, så har vi altså simpelthen et badekar herude. Men jeg ved ikke, om jeg er helt færdig. Måske kunne det være lækkert, hvis der var en glasbarriere eller et eller andet. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Hvis den sidder i loftet. Ej, jeg er sikker på, at det her det bliver så godt altså. Okay, den kan højst komme dertil. Men så sidder den også rigtig pænt. Det er måske lidt mærkeligt med den her stribe i loftet, men det er der råd for. Så laver vi bare en hel stribe af bricks. Hvis de bliver pænt. Jeg tror lige, vi sælger den der. Den skal vi ikke bruge lige nu. Okay, lad os prøve at sætte en række af bricks hele vejen herfra, og så herover til at se, om det kommer til at ligne et rigtigt badekar. Okay, sådan der, så er der badekar. Og jeg har skiftet det her tæppe ud med noget stribet, fordi jeg tænkte, det var pænt. Det kan dog ikke komme helt op i loftet, så det er sådan lidt bummed over. Jeg er sådan, det kunne godt lige have været helt op i toppen, men jeg tror ikke, det gør så meget. Måske skifter vi det ud igen. Det ved jeg ikke helt. Jeg synes, det er blevet mega fedt. Og så kan vi endda bare sidde her, og så... kan vi lige tage en drink sammen med vores pets, som vi ikke har fremme lige nu. Der er ikke rigtig noget glasne, men det kunne der være, måske. Det er hyggeligt. Men vi kan da egentlig også lave om på gulvet herinde. Skulle vi ikke næsten det? Skulle vi ikke næsten sige, at det var trægulv? Okay, det er mærkeligt på et badeværelse. Det er det måske. Jeg ved ikke, jeg føler sådan en sauna-badeværelse, der ville det være trægulv. Der er også fliser. Det skal vi helt sikkert. Ja. Selvfølgelig skal vi have fliserne. Okay, men nu hvor vi har et mega fint badekar, så synes jeg, vi skal prøve at gøre noget ved selve toiletdelen. Fordi, altså de her ting, der er, de er fine nok og sådan noget, ikke? Men det skal stadig ligne, det er en del af resten af huset. Vi skal stadig have de samme farvehegn. Og derudover, så tænker jeg også, at toilettet skal være her. Så vi starter med at finde toilettet. Og det skal ikke være det moderne toilet. Jeg synes, det her det er moderne nok. Det ser ganske fint ud. Lad os bare sætte det lidt over til den ene side, fordi så har vi plads til noget toiletpapir. Og der bruger vi altså bare den her. Det er noget, jeg gjorde i det badeværelse, som jeg har lavet i min lejlighedsbygning. Og det synes jeg er fint. Så gør vi sådan her, og så tager vi en brick og sætter henover, og så ligner det faktisk bare sådan en boks med toiletpapir i. Jeg har set, at man kan lave sådan en rulle med toiletpapir ved at sætte 5 O'er oven på hinanden. Men det koster så også lige 1000 bucks, fordi de der signs, altså 1 O, koster 200 bucks per styk. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske, hvordan jeg gjorde det her. Var det bare sådan her? Det mindes jeg ikke, at det var. Det ligner... Nå,
Nå nej, vent, toiletpapir er jo hvidt. Jeg kan jo ikke bare lave lyserødt toiletpapir og forvente, at folk tror, det er toiletpapir. Det kan vi da ikke. Men det her, det ser mærkeligt ud. Altså, så skal vi til at bevæge os ud på den anden side af muren og sådan noget. Det virker en lille smule overdrevet. Men lad os bare se, hvordan det fungerer. Ja, det fungerede så super, fordi jeg faldt ud af verden. Åh nej. Jeg tror bare, vi sætter den her, og så lader vi som om, at det er toiletpapir. Men jeg kunne godt tænke mig til gengæld at gøre sådan, så man kan sidde på toilettet. Det gør vi simpelthen med sådan et dining seat her. Men hvilken vej vender det? Det vender simpelthen den rigtige vej. Man sidder lidt nede i toilettet, hvilket ikke gør noget. Det er helt fint. Sådan der. Ah. For man ikke kan se den nede i bunden, så tænker jeg lige at sætte et chopping board. Så har vi lige et lille bræt her, og det må godt være hvidt. Det kommer lidt an på, hvilken farve gulvet er, synes jeg. Men vi sætter også en baby her. Og så vil jeg også gerne have et chopping board ovenpå. Barrier, hvor er du? Fordi jeg kan så godt lide, når det ligner, at der er sådan et trætoiletbræt på. Det synes jeg er pænt. Jeg vil aldrig have det i virkeligheden. Eller vil jeg? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har gået så meget op i, hvilke toiletbrætter jeg godt kan lide. Men jeg kan huske, da jeg var lille, der havde jeg set et med sådan noget hav. Det var sådan gennemsigtigt. Og så var der sådan noget havmønster i. Og så ville jeg bare helt vildt gerne have det. Men det måtte jeg altså ikke. Jeg kunne lige forestille jer at have et toiletbræt med muslinger i og sådan noget. Det kunne bare være mega cool. Men jeg måtte bare ikke få det. Det var mega tarveligt. Sådan der. Så er der et toiletbræt. Jeg synes ikke, det så sådan ud sidst, jeg lavede det. Jeg tror bare, vi gør det hvidt. Vi skal heller ikke gøre det mere mærkeligt end det er i forvejen, vel? Okay, men vi skulle have farverne herude også. Og hvis vi lægger gulvtæp på gulvet, så kommer man måske ikke til at se det der alligevel. Og det er ikke et gulvtæp, det er en bademotte. Jeg siger det bare. Ikke gulvtæppe. Bademotte. Ja, ja, så er det fint jo. Det er lidt mærkeligt, det går ned under bordet. Det gør ikke så meget. Det ser hyggeligt nok ud. Men jeg tror også gerne, jeg vil have de der fliser på gulvet. Sådan der. Og så skal vi have nogle flere farver på væggen. Det er simpelthen for deprimerende med det her. Hvad hvis vi tager lyserød på væggen? Øj, da jeg var barn, ikke, så min mormor og morfar, de havde simpelthen et lyserødt badeværelse, og det var det fedeste i verden. Altså, væggene var helt lyserøde. Det kan man altså godt savne lidt en gang imellem. Jeg ved ikke, om jeg synes, det er for meget med lyserød herud til. Jeg tror, vi sætter nogle vinduer på, så der ikke bare er sådan en stor flade. Alle de dejlige vinduer. Sådan. Ja, okay. Så måske et spejl her. Eller i virkeligheden burde der måske være et spejl hen over håndvasken. Nej, det skal der ikke. Det var der ikke plads til i den her bolig. Så blev det herover i stedet for. Okay, lad os lade være med at kigge mere på det her rum lige nu. Det er lidt proppet. Men jeg tror muligvis også, vi skal have en hylde op. Men nu er det nat, og så kan jeg ikke lige kigge på spejlet, fordi så er det helt sort. Så er der helt sort udenfor. Okay, men hvad skal vi have herinde ud over det? Vi skal ikke have et toilet nu. Vi skal heller ikke have en håndvask nu. Men måske kunne vi have en lille make-up-hylde eller noget. Er det noget med, at der er sådan noget en sminkestation eller et eller andet? Hvilken kategori er det derunder? Er det party? Nej. Make-up bench. Sådan en her. Se, der er jo flasker på og sådan noget, ikke? Vi kunne godt lave en selv, men så hvis jeg skulle lave de der flasker der, så ville det være mega dyrt. Men måske ville det være federe at lave en selv. Altså, den er flot og sådan noget, men den virker en lille smule underdimensioneret i forhold til, at badekarret er så stort. Lad os prøve at tage nogle counters, og så se, om vi kan lave et eller andet sødt make-up-bord. Det kunne sagtens være herovre. Det kunne det godt. Det er måske fjollet, når vi egentlig har sådan et bord her nedenunder, men det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det hører til på badeværelset også. Men vi behøver heller ikke lave det man til det hernede. Heller ikke selvom det er det samme spejl. Men jeg vil dog gerne have nogle hylder henover. Og det skal være brick-hylder, tror jeg. Så der tager vi vores barrier. Sådan her. Jeg ved bare ikke helt, hvordan det kommer til at se ud sammen med det her. Det bliver nok ikke så pænt, jeg ved det ikke helt. Jamen, kig på det. Hvad gør vi med dem? Fordi jeg havde jo sagt, at de egentlig ikke behøvede at være der. Lad os lige prøve at flytte dem. Det ved jeg ikke. Det ligner bare et vindue uden øjenbryn. Kender I det? Ikke fordi vinduet har øjenbryn, men det ligner, der mangler noget. Så skulle vi bare lade den her fortsætte lidt hen til gengæld. Men så gardinstangen lidt spild, så skal vi sætte den ned. Det kunne vi da også godt. Det er der ikke noget i vejen for. Lad os gøre det. Vi fikser det. Er det sådan her, vi fikser det? Åh nej, vent, de sad jo slet ikke den retning. Det gjorde de jo slet ikke. Nej. Okay, det kan vi så fikse, hvis vi laver sådan en her kant hele vejen hen. Okay, det prøver vi også lige. Vi prøver lidt af hvert nu. Okay, jeg prøver at fortsætte den her hele vejen hen, og så også i loftet. Jeg tænker, hvis vi sætter en masse ting op, så bliver det sikkert rigtig fint. Hvad hvis vi siger cabinet? Kan vi sætte et cabinet op, og så håber jeg bare, det bliver pænt. Åh, den er for høj, den er alt for høj. Jeg vidste det bare. Øv. Det kunne ellers have været nice. Det blev ikke nice, men det kunne have været nice, hvis det var nice. Så kunne man eventuelt lave nogle opdelinger med bricks, så der kom flere forskellige rum i. Det kunne man også godt.
Jeg tror i hvert fald lige, at jeg vil eksperimentere lidt med den her hylde. Den skal bruges til et eller andet fancy, ikke? Okay, hylden den ekspanderer. Nu bliver det vildt, fordi jeg har fjernet gardinerne herovre fra, fordi jeg synes altså, når de alligevel blev lukket af, så var det ikke særlig pænt, de var der. Nu har vi fjernet dem, og nu har vi altså langt flere muligheder, så nu prøver jeg lige at give den gas med de hylder her, ikke? Så det pyntede lige pludselig meget mere, at der kom lidt loftfarve i, lidt forskellige hylder og forskellige tapet i de forskellige hylder. Det synes jeg er slet ikke dumt. Og så fandt jeg på den her bambusvæg, som faktisk er inspireret af noget, jeg lavede inde på Pontus Plus, som altså er Minecraft, ikke? Så det er lidt inspireret derfra. Det var bare med noget... Det var faktisk også med bambus, tror jeg. Ja, men jeg ved ikke, om jeg synes, det fungerer lige så godt herinde. Jeg er lidt i tvivl. Jeg overvejer lidt, om vi sådan skulle have sådan et spejlbillede på baggrunden i stedet for... Lad os se, hvordan det ser ud. Det skal være sådan en massive mirror her. Altså umiddelbart, så ser det jo bedre ud om dagen. Der er ingen tvivl om det. Men om natten, så bliver det jo sort, og så ved jeg ikke, om det er lige så godt. Men jeg synes, vi skal gøre det. Sådan der. Det er altså vildt pænt, det her, synes jeg. Okay, men så skal vi jo have fyldt op i de her rum. Og jeg tror muligvis også, vi skal have et gulvtæppe på gulvet. Skal det være et af de stribede her? Vi har godt nok mange striber på det her badeværelse, men det kan jeg godt lide. Elsker striber. Sådan der. Ja. Jo. Lad os få en hel masse bøger og planter herind og ting og sager, og så skal det nok blive super godt. Jeg ved ikke, hvorfor man skulle have bøger på et badeværelse. Er det bare sådan, I ved, hvis man skal i bad, og man... Nej, man tager ikke bøger med i bad. Det gør man ikke, vel? Det ved jeg ikke. Vi kan lege, at det er... Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det er pænt. Bøger er det pæneste pynt i Adopt Me, eller i hvert fald tæt på. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan vi skulle gøre det anderledes. Men vi skal i hvert fald også have en masse blomster. Lad os sætte dem ind her. Og en pingvinlampe. Den skal være heroppe. Den lyser godt nok hele rummet op, var. Det var lidt voldsomt. Bare en lille smule. Hov. Hallo. Pingu. Sådan. Kan vi få plads til et skilt nogle steder, hvor vi kunne sætte nogle emojis på? Så skulle det være her. Men det ville næsten være synd at ødelægge den. Eller, det ved jeg ikke. Vi skal næsten have nogle bade-emojis. Kan man få det? Bade-emojis. Altså, man kunne godt sætte den her, og så måske en lille hylde under. Det vil passe meget godt ind, sikkert. Jeg ser lige, om jeg kan finde nogle bade-emojis. Umiddelbart så er der en masse bade-emojis, men er det virkelig pænt? Er det virkelig pænt? Skal vi ikke droppe dem med badekar, toiletter og sådan noget, og så eventuelt nøjes med at tage de tre her? De er også lidt vand- og badeagtige. Lad os sætte dem op. De er rigtig hyggelige, synes jeg. Og så skulle vi så lige have en hylde hernede under os. Det ligner jo nærmest en hel fjernsynsskærm, det her. Det er ret hyggeligt. Okay, lad os finde nogle flasker og nogle glas og ting og sær noget med noget stearinlys, og så få det til at se rigtig pænt ud. Det skal virkelig være et pænt bad. Vi kan også godt sætte dem foran her, jo. Men det bliver godt. Især når man kan gøre flaskerne den her farve. Jeg glæder mig til at være færdig med det her. Altså, Adopt Me er bare et af de fedeste spil at bygge i, fordi der er nemlig så mange muligheder udover sådan det, som der følger med. Vi skal selvfølgelig også have bunker med håndklæder, de kunne godt ligge heroppe. De skal bare være hvide. Det bliver måske også lidt meget hvidt på et sted. Måske. Er der andre steder, vi kan lægge dem? Vi kunne lægge dem på et choppingboard et sted. Måske herover eller et lille bord. Lad os se, om vi kan finde et sødt lille bord, vi kan sætte her. Og det må gerne være et rigtigt bord. Måske endda et fra det nye tema. Det der natbord, der følger med. Der fulgte ikke noget natbord med. Det var til Magic-temaet. Det var det, jeg mente. Det kan jeg selvfølgelig godt huske. Sådan ikke kunne man godt sætte her med et par håndklæder på. Den der stang, det er ikke med min gode vilje. Det er bare gardinstangen. Jeg ved ikke helt, hvor så gør jeg gardinstangen nu. Den bliver ved med at følge efter mig. Så lad os lægge håndklæderne herover. Eller bøgerne. Det er lidt bøger, ikke? Men det skal forestille håndklæder. Og så er vi muligvis også nødt til at gøre noget i den der væg. Den er ret hvid. Hvorfor er den så hvid? Var det meningen, den skulle være så hvid?
Se, man kan også godt lægge den her, og så ligner der ligger et håndklæde eller et halvt, fordi det i virkeligheden ligger nede under bordet, og det kigger man ikke på. Så ja, det er meget pænt. Ej, måske kigger man på det, når man skifter farven på væggen. Det ved jeg ikke. Så må vi løfte det. Nå, men hvilken farve skal væggen være? Er det der skal være lyserødt så? Det kunne man jo næsten forestille sig, men lad os prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Skal det også være inde i brusekabinen? Ja, det skal det. Okay, det er vildt hyggeligt det her. Jeg synes måske ikke, det er lige så godt som de andre rum. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Om det er fordi, at hylderne er hvide. Om vi måske skulle have lavet det ligesom herover. Men samtidig, det er jo et badeværelse. Hvad skulle man ellers gøre, ikke? Vi kunne selvfølgelig prøve at gøre det hele... Nej, fordi hvis jeg laver det brunt, så kommer det til at gå ind i den her. Og det er ikke pænt. Vi er nødt til at lave det hele hvidt. Der er ingen vej udenom. Jeg kunne godt tænke mig den her pære, og så have den hængende hernede fra. Så håber jeg ikke, man går ind i den. Nej. Ikke bricksene. Det er fint, det kan man godt. Men den er måske lidt langt nede. Måske skulle vi vælge en anden lampe. Måske den her, som vi bruger nedenunder. Som det var ikke den. Det var overhovedet ikke den. Denne her, stylish hanging lamp, den er ikke så stor. Jeg tror helt sikkert også, vi skal have en lille hylde herover måske. Lad os prøve at tage den her barrier op, og så se, om der kan være noget et sted. Det kan også godt være, at det fylder for meget i forhold til trappen. Det ved jeg ikke helt. Men bare sådan en lille udstikker. Hvem kan ikke lide små udstikker? Er det for meget i forhold til lampen? Ja, det ved jeg ikke. Det er lidt malplaceret. Jeg kunne ellers så godt lide det. Nå, men så skulle vi jo have en hylde herude i stedet for. Men det tror jeg muligvis skulle være en chopping board hylde. Og den kommer til at se sådan her ud. Jeg kan så godt lide chopping board hylder, fordi de er så tynde og fine. Og så kan vi sætte en lille lampe på. Jeg ved ikke lige, hvad for en det skulle være. Det kunne være en hundelampe. Dog lamp. Den er altid sød. Eller det ved ikke, er det lidt mærkeligt? Ja, vi sætter stearinlys i stedet for. Det er mere hyggeligt. Så sætter vi bare sådan et her. Eller to faktisk med stearinlys i. Elsker stearinlys. Ikke fordi de lyser. Fordi det gør de faktisk ikke. Men de er pæne, ikke? De står bare der og buller derudaf. Og så lad os sætte nogle af de her tiny trees. Fordi de er altså bare så hyggelige at pynte med. Og dem har vi heller ikke pyntet med inde i det andet rum endnu. Det kan være, det er derfor, jeg synes, der mangler et eller andet. Sådan plejer det at være. Måske mangler der en pingvinlampe. Det er så sødt. Sødt og hyggeligt. Og så tror jeg muligvis også godt, vi kunne retfærdiggøre at sætte en lampe mere herude. Eventuelt sådan en her i lyserød. Det var ikke en lampe, jeg havde overvejet, jeg skulle bruge før, men den ser da hyggelig nok ud. Man kan ikke stå foran håndvasken, fordi så slår man hovedet ind i hylden. Eller, det vil sige, ikke når man er så lav som jeg er, men altså, jeg kan nærmest heller ikke vaske hænder i den der håndvask, vel? Jeg synes, det er fint, det her. Jeg synes, vi er færdige med det lille rum nu i hvert fald. Den der række med istapper, som jeg ikke vidste, hvor jeg skulle gøre af, der har jeg simpelthen lige lavet lidt mere mellemrum imellem, så der er lige meget mellemrum, og så har jeg sat den her hen over det her billede. Det er hyggeligt nok. Nu kan jeg ikke få fat på den igen, men den sidder skævt. Det er der ikke nogen, der har set, vel? Det er der ikke. men vi skulle have nogle flere af de der træer herind. De er så hyggelige. Men hvis de ikke kan stå på hylderne? Nej, de bliver afskåret. Øv. Det var det irriterende. Men det gør ikke så meget. Så sætter vi dem hernede i stedet for. Det er simpelthen bare det hyggeligste med sådan nogle træer. Dem sætter vi bare rundt omkring. Det kan vi sagtens også her. Man kunne faktisk godt have lidt krat ude i siden hernede. Jeg ved ikke, om det synes, det er lidt mærkeligt. Der beholder vi det nok bare uden, men jeg kan godt lide træet, det er flot. Er der et sted, hvor vi kan mase sådan et træ herind? Så skulle det være lige ved siden af her. Vi behøver det ikke, vel? Vi behøver det ikke. Vi skal ikke proppe ting ind, bare for at proppe ting ind. Jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvad jeg skal pynte de andre hylder med, fordi hvad laver man lige ude på et badeværelse, altså? Man pynter ikke. Jeg kunne godt lave nogle parfumeflasker, men det bliver så dyrt. Fordi den måde, jeg ville gøre det på, det ville bare være med, at jeg tog et sign, ligesom det her, og så ville jeg lave et punktum, og så ville jeg bruge dem som propper på de her flasker. Så ligner det sådan nogle parfumeflasker. Men de der signs der, vi har simpelthen ikke råd til at betale så meget for én parfumeflaske. Okay, og så tror jeg faktisk, jeg vil erklære det her badeværelse for færdigt. Jeg tror, vi lige tager en rundvisning fra starten af. Så kan vi kigge på det hele på en gang. Hernede, der har vi soveværelset med et lille make-up-bord. Åh nej.
Så det her spejl, det skal lige lidt op af. I det mindste er det kun det inderste, der er et problem. Så kan vi bare trække det op, kan vi ikke det? Er det for højt? Nej, den går nok. Sådan. Så fortsætter vi rundvisningen. Det er sengen, der er her. Der er både menneskeseng og dyreseng. Og så er der et lille te-køkken her, bare med en lille håndvask til soveværelset. Og herinde, der har vi min pet station. Det her, jeg altid passer mig selv, hvis jeg for eksempel redigerer video. Bare lige sidder og klikker en gang imellem på den anden skærm, og der er ikke andre, der passer mig. Så står jeg bare lige og skifter mellem de ting, der er her. Og det var så den nederste etage. Og så kommer vi op til badeværelset, hvor vi har det overdådige bambusgardin. Jeg vidste ikke, jeg havde tænkt mig at kalde det for et bambusgardin. Det skete bare. Det skete bare lige pludselig. Så har vi en hel masse hylder med en masse ting på. Og nogle maritime emojis. Og så simpelthen den fedeste spag, du nogensinde har set. Jeg ved ikke, den er måske ikke den pæneste, men det er ret sejt det her, ikke? Det er ret sejt, det er et stort badekar, så er der lige sådan en serveringsbakke i midten. Det er cool nok. Og så kan man også sidde her ved et spejl, og så er der et vindue ud hertil. Og så er der selve toiletdelen, hvor vi har en håndvask, et toilet, toiletpapir, håndklæder, en flot plante, en lampe. Og ja, det var det. Og så er der altså herude, som er vores lille tagterrasse, kan vi kalde det. Og der kan man altså bare lige sidde og nyde en drink, hvis det er det, man har lyst til. Og det tænker jeg faktisk, det er det, vi har lyst til lige nu. Men så heller ikke længere. Okay, så skal vi videre op ovenpå. Og heroppe, der har vi altså køkkenet. Ej altså, det er bare løgn. Skal vi simpelthen ikke have lov til at have de der spejle? Jeg finder lige på en løsning, ikke? Sådan der. Jeg tog bare 4 af de høje her, og så lagde jeg dem vandret. Så er der ikke nogen problemer mere. Heroppe har vi køkkenet. Der har vi spisestuen herinde med nogle pingviner og kaktus og sådan noget på væggen. Og der er simpelthen nogen, der er klar til at sidde og spise budding her. Så er der her, hvor vi har alt vores tallerkener og service. Så er der noget skabsværk her, opbevaring. Og herover der har vi køkkenet med det flotte køleskab. Der er altid nogen, der kommer ind i mit hus for at åbne den her låge. Det er så irriterende. Stop med det. Jeg kan godt lide mit køleskab, som er lukket. Ellers så bliver madvarerne for gamle. For pokker altså. Men der har vi altså også nogle hylder, og så har vi køkkenet her, hvor der er ved at blive serveret mere af det her budding. Det er et super hyggeligt køkken. Altså det her køkken og spisestue, det er nok min yndlingsrum i det her hus. Jeg synes virkelig, de er fine. Men så er vi simpelthen færdige med hele svampehuset. Det er altså første gang, jeg har bygget et helt hus færdigt af Adopt Me. Altså hvor jeg sådan virkelig har gjort mig umage med det, ikke? Det er jeg altså mega glad for. Inden vi slutter af, så vil jeg gerne lige minde dig om, at hvis du godt kunne tænke dig at vinde sådan en honningkrukke her, så skal du simpelthen bare huske at abonnere til kanalen, du skal huske at smide videoen et like, og så skal du skrive dit Roblox brugernavn som kommentar. Men jeg er i hvert fald helt vildt tilfreds med mit svampehus. Jeg håber også, at du synes, det er fedt, og derudover så håber jeg også bare, at du har en super fantastisk dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej!